Thomas, med to sejre i bagagen skal vi spille nogle svære kampe. Hvilken betydning har de to sejre for holdet? Jamen, det har givet rigtig meget ro, både ved klubben, selvfølgelig også ved spillerne, og også ved os som trænere. Og det har gjort, at de sidste tre kampe, jamen, selvfølgelig er de rigtig vigtige. Det er de lige meget hvad, men vi kan komme ind med dem med lidt mere selvtillid og lidt mere tro på tingene. Og det skal vi selvfølgelig udnytte, så vi kan få endnu flere point på tavlen og holde fast i nu de her gode kampe, vi har spillet her til sidst, og fået sejre og også holdt nullet i forsvaret. AGF er rigtig formstærk. Hvordan skal vi pille den selvtillid, de kommer med af dem? Jamen, de kommer selvfølgelig med stor selvtillid. De har en tro på, at der er ikke nogen i første division, der kan slå dem. Vi er så et af de to hold, der ikke har mødt dem endnu, så vi skulle gerne kunne bevise, at selvfølgelig kan det lade sig gøre. AGF har store styrker omkring deres offensive folk. Der må vi sige, der har de klart rækkens bedste. Jeg synes stadigvæk, de er en smule til at tale med nede bagi, og det skal vi selvfølgelig se, om vi kan udnytte. Og det er selvfølgelig noget af det, vi vil arbejde på hen mod kampen. Du har disket op med lidt forskellige formationer. Ryster du posen igen til på søndag? Ja, det gør vi hver eneste gang, men vi har de fleste gange spillet ud fra vores traditionelle system, men lige nok hvad vi gør på søndag, det skal stadigvæk være en hemmelighed, indtil vi nærmer os der.